video vil jeg vise, hvordan du monterer vores Pocket Ponytail Victoria, så den blender naturligt og sidder stabilt hele dagen. Start med at samle dit eget hår i en lav eller mellemhøj hestehale med en almindelig elastik. Sørg for, at elastikken sidder fast. Det giver din ponytail noget at holde fast på. Flet din hestehale let og skub den gennem lommedesignet. Skub kammen ind under din hårelastik i basen af din hestehale. Nu vikler du velcrohalen omkring din hestehale og løsn din fletning. Afslut så med at fastgøre din hestehale med hårnåle. Red længderne igennem og blend den med dit eget hår, så overgangen bliver usynlig. Du kan glatte eller style håret let. Victoria tåler varme op til 160 grader. Victoria er skabt i vores vegan fiber, som føles og bevæger sig som ægte hår. En enkel måde at få et skarpt, selvsikkert ponytail ud.